Hvad er du laver, Hjemgard? Skal jeg brække dig? Et minut. 45 sekunder. Jeg øver mig i at holde vejret under vand. Men der er der ikke noget vand i, Hjemgard. Ja, ja, det haster vel ikke mere, end det jager. Tak, tak! Ræd din tøjer! Hvad er hun der for en starut? Er det en parkeringsvagt? Hun er premierløjtnant, kan du bare se! Gud, det er da mere end parkeringsvagt. Mening! Højt! 18 konstabler af begge køn